Hey YouTube. Hey YouTube. Vi vil finde min server. Ja, så den ikke går væk. Velkommen. Så Valer og OP. Ja. Starter med OP og Jonas. Først kommer jeg. Det er dejligt at se alle herinde på serveren, når de lige er kommet ind, at... Ja, der er ikke så mange pladser, men jeg går lige ind og fikser det før senere i dag. Sådan. Der er Jonas, der er mig højst. Der er det mig. Altså mig. Ja, så er Morten H, og så er det ham. Ja. Og så OP, Jeg der er det giver til far. mig i dag. Sådan her, det er mig. Ja. Det er mig. Der er far højst. Så er Morten igen. Og så kommer Nick Count, det er ham der. Regler. Ikke grief. Det er band. Okay. Ikke hack. Ikke PvP-log. Admins regler og lov. Ikke tagkrims. Og så hernede står der, hvad man får for at gøre det, man ikke må. Først. Har du noget at sige, Nick Count? Ja, det har jeg faktisk. Okay. Det er en rigtig god server. Og I er velkommen til at join den. Der er ingen whitelist ting. Og det eneste I skal, det er simpelthen at overholde reglerne. Og have det sjovt. Ja, og så her står et kick, hvis man gør det første gang, anden gang, band 10 minutter, tredje gang, band en time, og næste gang, fjerde gang, band lever. Så man ikke kommer ind på. Måske et år eller sådan noget. Ja, det er bare det. Vi har ikke så bebygget sig meget. Fordi vi lige startet i dag. Ja. Det... Ja, jeg skal nok fikse, der kan være måske 20 eller 30 pladser. Et smart. På vi. På det er godt. Ja, og det er en PvP-server. Det er ikke en PvP-server. Ja, undskyld. Hun slog mig ihjel. Men vi ses, YouTube.